775.000 danskere har over den seneste måned modtaget et brev fra Post Danmark. Deres postkasser skal flyttes for at leve op til den nye postlov, der blev vedtaget sidste år. Danskerne, der bor i etageejendomme, har allerede mærket loven. De er blevet nødt til at sætte postkasser op i stueetagen. Nu er det så husejerne. 775.000 af slagsen skal inden udgangen af 2011 flytte postkassen, så den fremover står i skel. I Kokkedal på Sjælland føler en grundejerforening sig hårdt ramt af bureaukrati. Fasanvænget 360 ens huse med postkassen siddende foran hoveddøren. Men nu skal de mange postkasser flyttes til skellet. 106 cm, og det synes vi alt talt med de adgangsforhold, der er her, at det er fuldstændig overflødigt. 106 cm, der vil skabe mange frustrationer i bebyggelsen. I givet fald skal postkassen sættes herop på væggen, og vi skal huske, at der også skal etableres lys, og så skal hele det her bed fjernes, og som I kan se, så har vi lige lagt nye fliser, og det bliver vi så også nødt til at gøre på det stykke her. Poul Krat har delt post ud i Fasanvænget i mere end 25 år, og han kan ikke se det store formål med at flytte postkasserne. Man er jo altid glad for at have lidt tidsbesparelse eller noget, der gør det nemmere, men lige i det her tilfælde synes jeg, at der er det ikke rigtig på sin plads. Altså jeg synes, det er så lidt, det drejer sig om. Prøv at se, hvor pænt det ser ud. Grundejerforeningen har forsøgt at lave en aftale med Post Danmark, men Post Danmark var forbi og tog disse billeder og fastholdt siden, at det var den endelige vurdering. I Fasanvænget, der forstår de ikke, at reglerne skal være så ubøjelige. Generelt synes jeg, det er noget stivstikkeri, sådan i al almindelighed. Og helt unødvendigt, det er jo fuldstændig uden hensyn til området. Jeg kan kun kalde det detailstyring og udpræget bureaukrati. Altså man i den grad holder sig strikt til nogle regler, uden at det har noget egentligt formål at gøre det. Men Post Danmark har valgt at slække lidt på reglerne, for da TV2 gik ind i sagen om de 360 postkasser, så var der ikke længere tale om en endelig vurdering. Hvis vi kigger på den specifikke sag, så har vi givet en lidt for kollektiv og lidt for hurtig rådgivning i forhold til det her. Og derfor er den her sag heller ikke slut. Nu afventer Fasanvænget en henvendelse fra Post Danmark, og skulle det ende med, at postkasserne skal rykkes, så sker det ikke uden kamp. Jeg kunne godt forestille mig, at der var en hel del grundejere, som ikke uden videre ønskede at efterkomme det krav. Hvis man som borger ikke kan blive enig med Post Danmark om, hvor postkassen skal placeres, så er det i sidste ende Trafikstyrelsen, der træffer en afgørelse. Og hvis de nu er gået ved at gå helt kold i det med kassen, ja, så kan de læse de nye regler og undtagelser for postkasseplacering på vores hjemmeside. Det er nyhederne TV2.